Supposed to be the carry or who? No, I was supposed to be the human shield. You are the human shield. Dupree Astralis, en af verdens mest vindende Counter-Strike-spillere. Vi er ved at udvikle et spil sammen med ham, der hedder Skyward Masters. Ja. Jeg er fuldstændig hooked på det her spil her. Og kæft, hvor er det fedt, mand! Storm er der. Ja. Vi klarer os godt. Ja. Der er 3 blå. Ja. Vi er også 3. Så mister vi en. Men vi får 2 blå. Ja. Så er det mig og Biskov mod Dupree. Og vi skal push Dupree, fordi Storm kommer. Ja. Og jeg ved, jeg headshotter mega og rammer den, så han er lav. Og så dør jeg, og så dør... Hvilket spil minder Skyward om? Lidt af Bed Wars Ja. og lidt af CS. Ja, og CS. Måske lidt en blanding. Er det en god blanding, tror du? Tror du, vi har fat i noget? Ja, I har en virkelig god blanding. Hvor mange gange har du spillet? Ja, 5 gange tror jeg. Jeg ved det ikke. Mange gange. Har du bare tænkt dig at fortsætte med at spille? Ja. Fedt. Ej, hvor fedt. Tusind tak, du har. Supposed to be the carry or who? No, I was supposed to be the human shield. You are the human shield. Are you gonna win again? I mean, definitely. Awesome. Thank you so much. It's a good idea to learn more of the mechanics, like bunny hopping, if that's it is a thing. It is a thing. I noticed very quickly that some of the tactics was Jeg kan godt lide at spille competitive, men jeg kan også godt lide the casual aspect. Men hvis du skulle spille mod Comkeen, hvem vinder den? Hvem vinder den, Eivind? Ja, nu ved jeg ikke, om man ser med, men jeg tror faktisk, jeg vinder den. Kan vi også finde på andre sjove ting, tænker jeg, i fremtiden at lave med dig, men også dig og Comkeen? Jo, helt I er klart. nogle Jeg er fede frisk. gutter. Jeg er meget frisk.